Hej og velkommen til den her lille vlog i dag. Den er lidt speciel, fordi min lillebror er fødselsdag, og jeg skal lave en kage til ham. En slikkage med alle de ting, jeg også kan lide. Så jeg skal simpelthen bygge en lavkage til Benny One. Og hvis vi går lige kigger, jeg skal lige over til ingredienserne, så kan jeg vise, hvad jeg har tænkt mig at lave. Det bliver en 9-lags lavkage. Så se lige med her. Jeg har selvfølgelig en masse lavkagebunden. Dem har jeg 9 af, så det bliver faktisk 9 lag med 8 ingredienser. Så skal vi bruge en masse piskfløde og noget kagecreme. Piskefløden det er udenom. Kagecreme det er til indholdet til de forskellige lag. Masse mælk, det skal bruges den her. Så vi starter med et lag af de her pick-up. Dem er Benny One glad for. Og så er center. Og så er crispy bits. Så er sådan nogle nackers, tror jeg sådan, det hedder. Så Maltesers. Og så Remy. Og så Vilko med bamser. Og så slutter jeg med flødeboller. Så jeg har ligesom sorteret efter hårde ting til bløde ting. Så lad os bare komme i gang. Da jeg ikke har en anelse om, hvor meget jeg skal bruge det kagecreme, så laver jeg bare alt sammen. Det er 3 pakker og 200 gram mælk. Så må jeg håbe det nok. Og det skal så blendes lidt, og så skal det stå og trække i køleskabet noget tid. Så det får jeg lige lavet. Det rusler det der. Det får jeg lige lavet. Så den pisker 3 minutter, så tror jeg, den er jævn. Så skal den lige stabiliseres i køleskabet i cirka et kvarters tid. Så får jeg lavet noget piskefløde i mellemtiden. Igen, da jeg ikke ved, hvad jeg laver, så har jeg købt en liter piskefløde. Jeg har ingen anelse nok, men det finder jeg ud af. Så jeg får lige lavet en halv liter piskefløde, flødeskum. Og så ser vi, hvad der sker. Og så skal vi til at bygge de forskellige lag. Alle de ting, jeg har købt her. Vi køber også en krymmel, vi kan prøve på toppen også. Så er den første batch færdig. Jeg kan næsten tage det op på hovedet og løbe ud. Det plejer at være sådan en indikator, man får flødeskum klar. Vi skal så lige vente lidt på, at den der kagecreme er klar, for den skal være i køleskabet i 10 minutter nu. Så jeg begynder ligesom at preppe lidt og bygge det første lag. Jeg tror, jeg går efter et bindelag med flødeskum, og så propper tingene på, og så kagecreme, og så en ny lag på. Det tror jeg, det jeg gør. Yes. Jeg skulle helt så sige, at pick-up kicks, det er altså svært at skære stykker. Så jeg fik lavet den første lag, sådan nogenlunde. Så nu går der lige 5 minutter, så skal vi have et lag af kagecreme ud over det hele. Og så tror jeg, jeg vil forstærke det med flødeskum siderne. Lige for at se, hvordan det fungerer. Men det finder ud af. Tag betragtning af, at jeg ikke lavede lav. Jeg tror, jeg lavede kage sidst for 10 år siden. Så det er blevet okay. Så vi skal næste lag på, og det er de her chokoladeting. Jeg husker, de husker. Og så bagefter skal vi sende det på. Yes. Ja, det bliver så godt. Og nu skal vi have noget mere kagecreme på. Det var så meget bullade det her. Jeg har med vilje ikke prøvet noget i midten, fordi den begynder at ligesom hænde til siden. Så det skulle ligesom gøre, at den bliver løftet op af, og så i midten kører den nedad. Så den får et stabilt niveau igen. Så næste lag, det er de her knoppers. Og så vil jeg lade det sjov her bagefter. Jeg har været nødt til at lave et kombinationslag af Maltesers og knoppers, fordi mine ressourcer er ved at løbe tør. Og jeg har stadigvæk 3 lag endnu. Så jeg tog en kombination af Maltesers og knoppers. Det her lag, det må nok være Benny's absolut yndlingslag, for han elsker de her lag. Så det her er hans bonuslag, og så ødelægger vi det med vingummibamser. Jeg har fået lidt tykkelse på efterhånden. Det skal nok blive godt. Nå, tid til vingummibamser. Jeg tror, at min iver har glemt at filme, der har brugt vingummibamserne på. For jeg var så optaget, at jeg skulle lave lavkage. Men der er altså kommet et lag med vingummibamser på nu, og så topper det af med et lag med flødeboller. Det er så det sidste lag, og jeg har faktisk brugt alt mit kagecreme, så der var cirka 1,2 liter. Og så skal jeg lave mere flødeskum, fordi jeg skal lige have kørt flødeskum helt varmt rundt. Men nu skal jeg så mase de her flødeboller, så de bliver lavet et lige lag. Så må vi se, hvordan det ser ud. Det var sgu ikke så nemt. Jeg måtte bruge en ske for ligesom at skære hul i bunden, og så mase ned frem og tilbage. Så nu har vi det sidste lag. Så den er verden 15, 16, 17 cm høj. Men jeg får lige lavet en ny batch af flødeskum, fyld det her lag på, og så kommer det sidste låg på, og så prøver jeg lige noget pynt på os, for det jeg købte, den skal være lysrød. Det skal den være. Der er ikke noget, der siger Benny One som lysrød farve, eller krymmel. Sådan der, det var det sidste lag. Jeg tror lige præcis, jeg har nok flødeskum til at dække det hele ind, og så kommer vi krymmel på. Sådan der, det her det er det færdige resultat. Der er 7 forskellige lag, og 8 bunden, altså en i bunden og en i toppen, og så er der 7 forskellige ingredienser i midten. Jeg kan ikke huske, hvad de alle sammen er, men det er gået igennem, hvad jeg ser fra andet i videoen. Så jeg håber, I er nødt med den her lidt specielle vlog, hvor jeg laver en speciel lavkage til min lillebror, Benny One. Jeg ved ikke, om han laver en slik video med den, det ved jeg sgu ikke, det er for tiden vis. Men det var det for den gang. Husk at like og subscribe og alt det der. Jeg laver nok ikke flere lavkager, det her er en one-off det her, så hvis vi håber på flere lavkage-videoer, så kommer det svært nok ikke. Vi ses.